mesterskab i en idræt, der er lille i den store verden, til et dansk mesterskab i en sport, der er lille i Danmark. Kajakpolo er jo mest en sportsgren, som folk kender fra polterabner og andre slags arrangementer. Men i dag var det den danske elite, som var samlet. Danmarks bedste kajakpolohold skulle findes. Favoritterne fra Skårshoved i rød møder Silkeborg. Med en sejr ved Skårshoved sikrer sig guldet, så koncentrationen var i top. Her bringer Asger Sønborg Skårshoved foran 2-0. Efter pausen kæmpede Silkeborg godt for at komme tilbage i kampen. Men Skårshoved var det stærkeste hold. Her blev det 5-1 til guldfavoritterne. Målscorer Christian Finger. Kampen ender 5-2. Skårshoved er Danmarks bedste kajakpolohold. Og så ikke mere snak om polterappen eller sport for sjov. Det er et rigtigt Danmarksmesterskab, og vi spiller på absolut seriøs plan. Så derfor synes jeg, det er absolut en rigtig sport at være Danmarksmester i.